Så tæller du på, hvordan du laver sådan noget her til din lipgloss. Så først der skal du have din lipgloss, of course. Så skal du have alle de ting, du vil på. Jeg tager sådan her musling på. Sådan, jeg ved ikke, hvad det er. Bare nogle perler, som jeg nok ikke lige kunne se. Ja. Og så skal I bruge sådan her, jeg ved ikke, hvad de hedder. Ja. Sådan her. Jeg har 2 af dem. En lille og en stor, kommer jeg til at bruge. Siden jeg har sådan her på. Godt. Du kan vælge at bruge sådan lidt her. Det starter jeg. Nej, det starter jeg ikke med. Det er min anden lås. Det kan man også på. Så ja. Og for prikhullet, så er det den her. Så du starter selvfølgelig med prikhullet. Det er bare igennem heroppe i hjørnet. Nu skal jeg lige sådan igennem hjørnet her. Og så skal du have den ud igen. Nu har vi gjort det. Så skal vi have under. Så en her til. Der skal ind her. Så det gør vi lige. Så når man har lavet sådan en cirkel her, så skal man ind, og det ind i hullet. Det kan være lidt svært, for nogle gange er det for lille. Og så skal man lige sidde lidt og prøve. Så det gør vi lige. Og så tager man igen og begynder helt sammen, så der ikke er nogen åbning. Og det kan godt være lidt svært nogle gange at gøre sådan en åbning. Altså jeg prøver at se, det er sådan flipping svært. Altså. Og man så har gjort det, så er der nok lidt til overs. Det klipper man bare lige af. Så fik vi klippet den af. Nu tager jeg den her. Det er ikke helt samme farve, fordi det er sølv, det er guld, men det er guld, men det gør ikke noget. Så jeg skal lige den her åben. Okay, så det kunne jeg så umiddelbart ikke lige, så det var bare dejligt. Men så laver jeg bare lige en lille mere, ligesom vi gjorde før. Så fik jeg sat den på. Så er det tid til at få dem her på nu. Jeg har ikke lukket den helt endnu her. Så jeg putter sådan en på. Og så skal jeg have en ring mere. Jeg fik den sidste charm på nu. Og drejet den nok rundt, så nu skal jeg lige klippe det over til af. Så den er simpelthen færdig ud og done. Jeg håber virkelig, at I kan se noget. Fordi ja, jeg har fået lavet flere af dem. Jeg har 3 nu. Så elsker jer. Vi ses næste shorts. Bye!